Værsgo. Kære kongres, kære Mette, tak for en god tale, og tak for en også berørende tale. Mine forældre var flygtninge under 2. verdenskrig, så for mig har det en særlig betydning, at man ikke flygter for sjov. Det blå patchwork er værre, end jeg havde forventet. Jeg tror også, er værre, end mange andre havde forventet. Det gælder miljøområdet, det gælder uddannelsesområdet, det gælder en række andre områder. Jeg vil sige mest om miljøområdet og bæredygtig omstilling. Bæredygtig omstilling er en åben bane for os som socialdemokrater, som vi kan spille bedre, end vi gør i dag. Vi skal have et landbrug. Vi skal have et blomstrende landbrug. Men det skal være et landbrug, der blomstrer på grund af, at de laver sunde fødevarer og har sunde dyr. Det skal ikke være et landbrug, der konkurrerer på at udpine naturgrundlaget mere, end de gør i forvejen. Vi skal have en vital erhvervsliv, men det skal være et erhvervsliv, der peger fremad på en anden måde, end den del af erhvervslivet, der lever af at konkurrere på at udnytte energi og ressourcer mere, end de allerede gør. Det er nødvendigt, at vi går foran og stiller forslag og ikke bare kritiserer regeringen. Vi har under den sidste regering været for passive på miljø- og bæredygtighedsområdet, og vi har en fremtid, der er fuldstændig afhængig af, at vi faktisk bevæger os i retning af bæredygtighed. Vi kan ikke overlevere et samfund til vores børn, som ikke er bæredygtigt. Dagsordenen vil blive stadig vigtigere under de næste 4 år. Vi vil se flere klimaforandringer. Vi vil se en stærkere udpining af alle de ressourcer, som vi er afhængige af. Og jeg tror, at befolkningen, fordi vi samtidig har vækst, vil være mere åbne over for, at vi tager de her dagsordner. Det er ikke nok at være økonomisk ansvarlige. Vi skal også være miljømæssigt ansvarlige. Lad os gå ud og erobre den her dagsorden. Det er vores. Den skal ikke overlades til Alternativet eller andre. Jeg tror, Alternativet blandt andet opstod, fordi vi spillede den for svagt. Det skal vi ikke gøre de næste 4 år. Vi skal tilbage. Det er vigtigt for Danmark, og det er vigtigt for verden. Fortsat god kongres.